Thomas Blackman. Sådan der. Der var også en, der er en romkugle, men der er en håndmic, det vil måske hellere have. Hold da, ja, det tror jeg på. Det er virkelig... Det er nasty shit. Det er... Fy for satan. Tarmslyng. Hvordan... Iversen, Bang og Neumann, de kommer rigtig langt. De kommer rigtig langt. Ja, for fanden da. Men lige inden, at det bliver alvor, ja, så ryger de ud. Sådan skal det være. Er det, mener du det? Nej, det mener jeg jo ikke. Men altså, er det et sangprogram af 2000 eller 1992, hvor vi... kan hun synge? Er det Stjerne for en aften, eller hvad? Eller hvad handler det her program om, ikke? Der er mange niveauer. Konkurrerer man på baggrund af, hvem kommer længst med mindst? Eller hvad er det? Men jeg synes, Emilie er en rigtig fin vinder, og jeg har alt respekt for deres samarbejde. Sidste tredjedel af deres samarbejde har virkelig gjort noget. Det er som om Remy skulle af med sine andre deltagere for at kunne fokusere 100%. Men altså, det kan man jo snakke om i timevis, det her. Fordi at, for mig handler det om, at vi har en ungdom. Hvad ved den ungdom? Der er selvfølgelig den begrænsning, der hedder det covernummer. Altså, de kan ikke sidde og gå ind og skrive deres egne revolutionære tekster, desværre. Men i bund og grund kan man jo vise det i sine ting. Hvis vi nu spoler tiden tilbage til City Boys, som netop kommer med den her følelse af, wow. Her og som har hele boksen i sin hulehånd. Som bare har på en eller anden måde en så forfængelig tilgang til deres egen eksistens. På den tid, de har krav på deres ungdom. At de siger, kom så alle sammen. Det er fedt nok med alt den der, at vi skal kunne alle mulige ting, men vi skal også have lov til at have det på en eller anden måde, og skabe vores egen tid. Og jeg drømmer jo, jeg har altid drømt om, hvem kan se ud over det her samfund, ind i et nyt samfund, som er bedre end det her. Som et lynnedslag i natten, så har man køer, og lynet slår ned, og så husker man silhuetterne. Hvem har visionen om noget? Og der mener jeg, der kommer de med noget, hvor jeg tænker, gud, sådan havde jeg ikke set det. Kan man virkelig passe sin skole, passe al den her næsten tilbage til den sorte skole med alle mulige udenlandslærer og angst og pis, samtidig med, at man kan eksplodere som et kærlighedsfuldt væsen, uden at blive afrettet, uden at sige alt det der. Det kan de i så stor overlegen stil, så for mig har det været til evig tid den største oplevelse i det her program. Det har været City Boys. Det er... Fordi at her er der den fuldstændig klassiske, vi må ikke glemme Elvis Presley, vi må ikke glemme Beatles, da de kom frem. Der var det ikke kun en god sang og en lille tekst. Det var energien, det var frisætningen af en vanvittig potentiale i den nye generation. Så det, jeg hørte dig sige, og det, vi hører, hver gang vi hører radioer, hver eneste gang vi hører en radiospil, så kommer en ligegyldig fucking sang, der ikke handler om en skid, på alle medier. Lige pludselig genopdager jeg, det er jo klart, det skal kobles med en intention om et bedre liv for den her nye generation, sammen med musik. Når den revolutionære energi møder popkulturen, så har man noget, der er en benzin. Og det har City Boys. Det har de jo. Ja. Det har de jo, og det er jo det, der gør alle de unge mennesker. De ved ikke, hvorfor de bliver så satans for Stockholm-syndromet alle sammen. De kan ikke få nok, men det er fordi, de kan mærke noget, der er i gære i en tid, der kommer lige om lidt. Og hvem vil ikke gerne have børn med livsglæde, positiv energi, optimisme på deres egen generationer. Børn, der kan få idéer på deres egen vegne, men også på deres kammerater. Børn, der ikke kun er egoistiske, men også elsker hinanden og elsker sig selv og ser en blomstring i tiden. Så gammel hippie er jeg. Og de er i virkeligheden et bud på nogen, der kan gøre det. Du har snakket meget med derfor har de jo så vundet mennesker. Fuldstændig sindssygt. De har jo vundet så sindssygt med det her, fordi de kom, og de gik. Og det rigtige tidspunkt og de skaber røre, og de kommer til at få et efterliv, som er helt sindssygt. Og de ligger allerede nummer 1. Jeg mødte dem i morges, de sagde, vi ligger allerede nummer 1. Du har gennem de sidste sæsoner sagt det der med, at de unge mennesker, de må skulle tage det seriøst, hvis de vil være med i det her program. Føler du, de har gjort det? Jeg har altid drømt om et menneske en idé, eller et menneske et idérige, og derfor så bliver jeg så sindssygt glad, når der kommer nogen med et idérige. Og det har de gjort. Næste sæson, for der kommer en ny sæson, så vil der sikkert komme nogen, der har set, hvordan City Boys og Emilie og alle de her dygtige deltagere har gjort det i år. De vil komme og tage det seriøst. Skal du være dommer igen? Altså, jeg er måske tiden kommet til 3 nye dommere i virkeligheden. Altså, det er nok ikke det rigtige tidspunkt at spørge mig om det her på. Altså, jeg har samtidig med at lave det her, lavet et andet program, der kommer på den 20. april på DR1, 3 programmer. Det har jeg haft i 8 år, som handler om, hvorfor vi er så dårlige til at interagere med hinanden i opgangene.
I opgangene? I opgangene, altså, hvor man bor? Ja, simpelthen. Og så har jeg lavet en lille applikation, man kan downloade. Der er ikke nogen økonomiske forbindelser til det her. Det er bare, at så kan man downloade det, og så kan vi have sådan en oversigt over, hvem bor hvad. Grete, 73 år, hvorfor hjælper hun ikke børnene, der har svært med lektielæsning? Du ved, så ligesom, hvornår siger du, det kommer? Det kommer 20. april, men det måske slet ikke snakke om. Nej. Du må reklamere ligesom men så jeg er rimelig sådan udmattet. Indianerne havde det jo sådan der, når man bliver filmet. Det må du efterhånden også kunne mærke selv. Så suger man et eller andet ud af hjernen, ikke? Altså, sjælen bliver suget ind. Han sidder og råber, han sidder og suger min hjerne ud af mig lige nu herinde. Nå, okay, se selv. Men der er bare det der for meget kamera. Jeg evner ikke at skuffe et kamera, så jeg har jo en naturlig gave på den måde, men man skal også passe på, at man ikke får for meget kamera, fordi det bliver svært at bare sidde i et rum alene, uden at der står en elefant på brystet. Og til sidst hænger man ikke fast på billeder. Det sker for nogle værter. Hvis de har været så meget fjernsyn, så hænger de ikke fast i billeder. Så bliver det uskarpt, ja, ligesom på det andet. Ja, fedt. Du skal videre, eller hvad? Er der nogen, der taler? Nej, men han siger hele tiden alt mulimt, men okay. Lad ham snakke, fordi han kan ikke fyre mig i dag. Altså det sidste program, hvad vil han gøre? Hvad fanden vil han gøre? Ja. Du er ikke interesseret i det her noget? Men jeg synes, Emilia er en super vinder til det her. Fantastisk vindersang også, altså. De gjorde det godt i finalen. Det gjorde sgu mine 2 meddommer. Ja, hvad med Iversen, Bang og Neumann? Tror du på dem i fremtiden? Jamen, jeg håber og krydser fingre, men det er ude af min hånd, kan man sige. Altså, hvis de kan begynde at lave deres egen sange og skabe noget der, de er pisse dygtige. Altså, de har i hvert fald kunne se det, vi så, som de ikke så, da vi så det. Det vil sige, at vi kunne tage ligesom, vi kan flytte dem et sted hen sammen. Og så er det blevet sådan noget, som er noget. Men du slipper dem i dag? Meget gedin. Ja, men jeg slipper dem jo ikke helt, fordi jeg vil da meget gerne have, at vores arbejde ikke har været forgæves. Fordi jeg er overbevist, at man vokaltriver har et skønt budskab i tiden også, at man gør noget sammen. Vi husker det for store vokaltriver for 70'erne og 80'erne. Det er en lyd. Altså, det er en lyd, der er som en tid. Og når 3 mennesker laver noget fedt sammen, harmoni og så videre, så føler man sig inviteret indenfor i noget, der er større end individet, netop kollektivet. Og det er en smuk pointe. Og det kan de, og det kunne de, og det gjorde de, og det er jo fandme imponerende. Altså den bedste vokaltrio nogensinde i det, altså en af de bedste, tror jeg virkelig, i DKPT. At synge på den måde sammen, 3 mennesker, der er fandme ikke mange, der kan. Der er kun én ting tilbage i vores websending her. Nu har vi været med de sidste mange fredage. Vil du gøre mig den ære? Og det er jo selvfølgelig lidt... Det er ikke helt lige så store konfetti. Er det trøstepræmien, eller hvad? Ja, jeg tænkte, vi ikke kunne skyde dem af nu. For det er ikke helt lige så store konfetti-budgetter som det store program, men skal vi gøre det? Jeg tør det. Altså, det er sådan, der kræver, så ryger håret. Du skal ikke kigge ind i den, du skal bare sådan ligesom... Sådan der. Og så dreje med uret. Okay. Er klar? Lagman, tak for i år. Selv tak. Det er en stor oplevelse. Tak for et meget seriøst arbejde med at sige det. Jeg er virkelig sat af. Tak.